Sådan flyttes en klasseliste fra Lexio til Edulife Google Docs. I det her tilfælde vil jeg gerne flytte denne her klasseliste, det her tilfælde klassen 2P, vil jeg gerne flytte over til Edulife Google Docs. Det jeg gør er, at jeg går op på dette lille ikon og trykker Ctrl+Copy på mit tastatur. Herefter åbner jeg mit Excel regneark og indsætter den klasseliste, jeg lige har kopieret. Jeg giver den et passende navn. I det her tilfælde kan vi kalde den for 2P 2014-15, og jeg gemmer den i det her tilfælde på mit skrivebord, og jeg trykker gem. Derefter går jeg ind på mit drev, og her vil jeg gerne uploade denne klasseliste, jeg lige har lagt på mit skrivebord. Inden jeg gør det, sikrer jeg mig lige, at jeg herovre i højre side på tandhjulet under indstillinger og under indstillinger for upload, sikrer jeg mig lige, at de uploadede filer, de konverteres til Google Docs format. Derved kan jeg også skrive i dem, når jeg har lagt dokumentet op. Ellers bliver det bare lagt op som et Excel regneark. Her er det sket. Fluebenet sidder der, så jeg kan konvertere, eller rettere sagt, jeg kan uploade min fil. Upload fil, og i det her tilfælde så ligger denne fil på skrivebordet. Jeg skal bare lige finde den. Den var her, 2P 14-15. Således dukker der en boks op her, der fortæller mig, at den er i gang med at uploade. Upload fuldført. Lukker, og jeg kan nu se, at den fil, jeg lige har uploadet, den ligger her, 2P 2014-2015. Hvis jeg vil have den her klasseliste ind under en af mine andre mapper, er det bare at trykke på den, trække den og slippe den til den givne mappe. For eksempel 1P 2014-15. Slut.